Godt. Det her, det er matematik aflevering 15 om rumgeometri, og opgaven går ud på at aflevere 2 beviser omkring vektorer. Et i 2D og et i 3D. Eller et for vektorer i 3D og 2D. Godt. Den her video indeholder beviset for afstand fra punkt til linjen, og beviset for linjens parameterfremstilling. Godt. Til at starte med vælger jeg at bevise den der formel for afstand fra punkt til linje. Og det er den her distanceformel, vi kan se her. De står for afstand. Så altså afstanden fra punktet P til linjen L. Og så har vi følgende formel, som vi kan se her. Jeg vil så lige forklare, hvad det er, jeg har valgt at skitsere herude i venstre side. Jeg har lagt et koordinatsystem ind med akserne x og y, og desuden så ses den her blå linje. Og det er linjen L, der har forskriften ax plus by plus c. Og så har vi det her punkt P med koordinaterne x1 og y1, og det er afstanden fra det her punkt P til linjen L, vi er interesseret i. Altså lige med den røde streg her, den røde afstand. Godt. Men for at jeg kan bevise den her forskrift, som jeg har skrevet op her, så skal vi altså kende et punkt på linjen, altså P, det punkt vi ønsker at finde afstand fra, med koordinaterne x1 og y1. Vi skal kende linjens ligning, og vi skal kende et hjælpepunkt P0, x0, y0, som vi har tegnet hernede. Bemærk, at jeg også lige har indskrevet normalvektoren for linjen L i selve tegningen, og det har jeg sådan set gjort, fordi at afstand fra punktet til linjen, for at specificere det mere, så er det sådan set den vinkelrette afstand fra punktet til linjen, vi finder, at det er den korteste afstand. Sagt på en anden måde, så ligger punktet P altså på normalvektoren for linjen L. Så vi kender dermed også normalvektoren. Netop fordi vi også kender linjens ligning, så indgår normalvektoren også. Det er jo tallene A og B, som vi kan se her. Godt. Hjælpepunktet P, det opfylder altså, at det ligger på linjen L, som vi så på det forrige tegning. Og eftersom at det ligger på linjen, så kan vi vælge at indsætte hjælpepunktets koordinater i linjens ligning. Og vi ved, at linjens ligning har forskriften ax plus by plus c lige med 0. Og her har vi sådan set i det her udtryk, som vi kan se her, har vi sådan set bare erstattet x og y med x0 og y0. Det vi vælger at gøre som det næste er, at vi vælger at isolere c i overstående udtryk, altså i det her udtryk her, hvilket så vil komme os til gode senere hen. Og når vi har isoleret c, så står vi altså tilbage med udtrykket c lige med minus ax0 minus by0. Og som sagt, så gemmer vi det til side til senere. Godt. Nu har vi så følgende tegning. Og som alle beviser, så bygger alle beviser på en helt mystifistisk god idé, som ingen ved, hvor kommer fra, men den er der altså, og den er nødvendig. Og den gode idé, vi har, er, at vi laver en ny vektor, nemlig vektoren, vi kalder P0P, fordi den netop udspændes her, eller den går fra punktet, hjælpepunktet P0 med koordinaterne x0, y0, til punktet P med koordinaterne x1, y1. Den nye gode idé, vi så får, det er, at vi parallelt forskyder den. Vi parallelt forskyder den altså opad. Og det bemærkes så, at når vi parallelt forskyder, den kommer altså ikke til at hedde noget andet, for det er stadigvæk den samme vektor P0P. Den er bare skubbet opad. Ja. Det næste, vi så kommer til at tænke på, det er, at vi kan projicere den her vektor P0P ned på normalvektoren. Fordi så får vi nemlig en vektor, som ligesom svarer til den her røde afstand, som vi egentlig er interesseret i. Og så kan vi ligesom finde længden af den her vektor, for at finde længden af den røde streg her. Så sagt på en anden måde, så skal vi altså finde længden af projektionsvektoren. Og det kan så skrives som det her dist, altså distancen fra punktet P til linjen L, er altså lige med længden af projektionsvektoren. Altså når vi projicerer vektoren P0P ned på normalvektoren. Og det er længden af det længdetegnene her beskriver. Godt. Det skal vi altså have opskrevet et udtryk for. Vi skal have opskrevet et udtryk for projektionen af P0P på normalvektoren for L.
der tager vi udgangspunkt i formlen for projektion af en vektor på en vektor. Altså, når vi vektor B projiceret ned på vektor A, lige med vektor A prikket med vektor B, divideret med længden af vektor A i n gange vektor E. Nu understreger jeg lige igen, at jeg sagde prik her, det øverste, det er altså et skalarprodukt. Vi prikker de to vektorer, mens den her prik her, det er et gangetegn. Så den her bryg her, det giver et tal, fordi det nederste giver et tal, da det er en længde, og prikproduktet giver et tal. Og så ganger vi det med en vektor, så samlet set giver det her sådan set en vektor. Men med de informationer vi har, for vi har jo ikke en vektor, der hedder A eller B, men vi har jo andre vektorer, som svarer til de ting. Men hvis vi nu vælger at skrive de informationer, vi selv har ind, altså distancen, afstanden fra punktet P til L, fandt vi jo ud af, var lige med projektionsvektoren, når vi projicerer vektor P0P ned på normalvektoren. Skal vi skrive det her, altså beregning, hvis vi skal beregne den her projektionsvektor, så skal vi jo indsætte de informationer, vi har i overstående formel, som jeg lige gennemgik. Og gør vi det, så er vektor A altså lige med, eller gør vi det, så har vi vektor P0P, som vi prikker med normalvektoren, og dividerer med længden af normalvektoren i anden og ganger med normalvektoren. Og det var længden af det, fordi det er længden af projektionsvektoren, vi er interesseret i, så det er derfor, vi har de her længdetegn. Det vi så bemærker er, at eftersom vi både ganger og dividerer her med normalvektoren, så går det her i anden tegn ud. Og det vil sige, at vi kommer til at stå tilbage med det her udtryk hernede, som vi kan se her. Ja. Vi kender nogle koordinater, som vi gennemgik i starten af den her video, og de koordinater vælger vi så at indsætte, og vi kender også normalvektoren, da den ligesom indgik i linjens ligning, og da det var en af de ting, vi skulle kende for at kunne bevise det her. Måden, hvorpå man finder vektor P0P, det er selvfølgelig ved at trække koordinaterne fra de to punkter fra hinanden, hvor vi så trækker punktet P's koordinater, punktet P0's koordinater fra P's koordinater. Så det her det er altså punktet P's koordinater, og det her det er punktet P0's koordinater. Den prikker vi med koordinaterne, eller med normalvektoren, som har koordinaterne A, B. Og dividerer selvfølgelig med kvadratroden af normalvektorens koordinater i anden. Når det næste vi så gør, det er, at vi vælger at reducere. Og i det vi reducerer, så får vi det her ganget ind her på de her led. Eller, ja. Så får vi det udtryk, hvor vi kan se, der står A, og vi har fået samlet de her x1 og x0, og vi har det her udtryk, som vi kan se her. Vi vælger så igen at gange ind, fordi vi gerne vil have reduceret det her udtryk, så det ligner mere og mere det udtryk, vi havde i starten, og som vi gerne vil bevise. Så vi har ganget A ind her, de her led. Og så står vi ind med det her udtryk. Og det her udtryk vil jeg så overføre til det næste slide, så vi kan se, hvad det er, vi har. Det er altså det her udtryk. Det er helt samme udtryk som fra forrige slide. Og det vi så lægger mærke til, det er, at vi egentlig lavede noget i starten af den her video. Vi isolerede jo C. Vi opskrev et udtryk for linjens ligning, og så isolerede vi C ud fra det. Eller vi opskrev et udtryk for linjens ligning, hvor vi indsatte P0's koordinater. Hjælpepunktets koordinater, så fik vi et udtryk. Og det vi så lægger mærke til her, det er så, at hvis vi med lidt god vilje får rokeret lidt rundt på det her, der står heroppe i tælleren, så vil det på et eller andet punkt, her har vi udtrykket for C, så minder det her, jeg har markeret med rødt, jeg har rykket det her om her, det minder jo om C, eller det er tilsvarende til C, mere præcist. Så derfor kan vi vælge at skrive C i stedet for det her udtryk, vi har her. Så nu har vi et udtryk her, vi er her. Og det minder på rigtig mange punkter om det udtryk, vi egentlig gerne vil bevise. Det eneste, vi mangler at sætte, det er længdetegnene. Og grunden til, at vi egentlig sætter længdetegnene op, det er netop fordi, det her det egentlig godt kan give et negativt udtryk.
Og det vil være latterligt at tale om en negativ afstand. Det er derfor, vi skal have den numeriske værdi her. Vi skal så bare have positive værdier. Godt. Men hvad har vi? Jamen, vi har lige bevist den sætning, vi egentlig gerne ville bevise. Fordi det her, det er præcis det samme udtryk, som vi havde i starten. Godt. Nu videre til det næste bevis, jeg gerne vil bevise. Det var nemlig beviset for linjens parameterfremstilling, og det er så for vektorer i rummet. Godt. Det jeg egentlig har tegnet her til at starte med, er en linje med et punkt P0 og et punkt P. Så har jeg markeret en retningsvektor. Den har jeg markeret med rød. Og der gælder så, at P, det er en del af linjen. Det ligger på linjen P med koordinaterne x, y, z ligger på linjen. Og det vi vil bevise er altså linjens parameterfremstilling, som jeg har opskrevet her. Men for at vi kan bevise den her sætning, eller den her linjens parameterfremstilling, så skal vi altså kende nogle ting, ligesom vi skulle i forrige bevis. Det vi skal kende er et punkt på linjen, P, som har koordinaterne x, y, z. Og det har vi jo allerede, det har jeg sagt, vi har. Derudover skal vi kende et hjælpepunkt, eller vi skal kende et punkt P0, som har koordinaterne x0, y0, z0, og vi skal kende en retningsvektor. Godt. Der må altså gælde, at hvis vi har et punkt P, x, y, z, som ligger på linjen, som jeg sagde i tidligere slide, vi havde, så må der ligesom være, eller så må retningsvektoren for den her linje være parallel med vektoren, som udspændes, eller som går fra punktet P0 til P, og som vi altså kalder P0P. Og det kan altså skrives lidt anderledes. Det kan nemlig skrives som vektoren P0P er lige med t gange r, hvor t, eller nogen kender det også som k, det er et tal, så når vi ganger det på retningsvektoren, eller på den anden vektor, så er det noget, der egentlig gør de her to vektorer parallelle, fordi parallelle, det betyder sådan set bare, at der er en ekstra konstant, eller et tal, der er ganget på, som ligesom flytter vektoren et andet over til et andet sted i selve koordinatsystemet. Men vi får en god idé. Igen. Ej, hvor er vi heldige med de gode idéer. Nemlig en idé, som bygger på, at vi lægger en ny vektor til, som vi kalder origo P0. Altså origo, det er et punkt i 0,0, og den her vektor, vi lægger til, er sådan set en stedvektor, eftersom den går fra origo og så ud til P0. Men i hvert fald, det lægger vi til på begge sider af lighedstegnet, og det må vi gerne netop, fordi vi lægger det til på begge sider af lighedstegnet, at det her udtryk, som jeg lige har opskrevet. Og skrevet på, eller det kan vi så opskrive, således at vi har det her udtryk her. Altså vektoren fra origo P0 plus vektoren P0P lige med t gange retningsvektoren plus vektoren origo P0. Så det vi altså har, det er det her udtryk. Det er det samme udtryk, som der var på forrige slide. Jeg skriver det bare igen her, så det er nemmere at følge med. Det vi så lægger mærke til, det er, at vi kan gøre brug af indskudsætning. Og indskudsætning går sådan set ud på, at hvis vi har et punkt her, det her det er så origo, altså i 0,0, så kan vi tegne en vektor, der går ud til P0. Det er altså den her vektor her, vi tegner her. Og så lægger vi endnu en vektor til, som går fra P0 til P. Tænker vi sådan. Det er, hvis vi nu skulle gå en tur med hunden, ville det jo være en rimelig lang afstand. Så hvorfor ikke i stedet for? Fordi vi vil jo alligevel lige meget hvad gerne havne op i P. Så hvorfor er det ikke nemmere at finde en genvej, som går direkte fra origo til P, i stedet for at vi skal have den her mellemstation med. Så derfor opskriver vi en ny vektor, som simpelthen hedder origo P. Det er det vi har skrevet her, for det her, hele venstre siden, kan sådan set omskrives til vektoren origo P. Så det har vi så erstattet med det her origo P her på venstre siden, mens vi har simpelthen bare lavet højre siden stå. Det eneste jeg sådan set har gjort, det er at rykke rundt på de to led, eftersom at det gør det nemmere det næste vi skal til.
For nu er det så, at vi kan begynde at sætte vores koordinater ind, som vi kender. Og det vi så lægger mærke til, er, der er noget, der stemmer lidt overens. Der er noget, der ligner lidt hinanden. For det her oiko p, det er jo en stedvektor. Den ligner på rigtig mange punkter det her x, y, z. Samtidig med den her anden stedvektor, der går fra oiko til p0, kan skrives som, eller minder om x0, y0, z0, plus og så t, lader vi bare stå, det er et tal. Og så den her retningsvektor har vi bare opskrevet dets koordinater. Og hovsa, der har vi sådan set bevist linjens parameterfremstilling. Og det var sådan set også det, vi skulle.